Jeg hedder Kasper Jørgensen, og jeg er 21 år. Og jeg er det, man kalder tømmersøn. Lige nu der står vi i den bagerste afdeling af den nye tilbygning til SDU Sund. Hvor herovre til højre der har vi begyndelsen af supersygehuset, og hvor vi kan se, at det bliver den indgang eller tilbygning, hvor de støder sammen. Universitetet og det nye supersygehuset. Det er derovre ved Alsted Lase. Mit arbejde som tømrer, det består af herude, der har vi lavet væg i stål, konstruktion, og så gips på. Og lige nu pt. Der er vi i gang med at lave loft. Det, I skal med ud at se, det er, hvor jeg monterer nogle korridorplader i en gang, hvor jeg i kontorfløjene ved siden af, der er der monteret damperloft. Senere går vi ud og kigger på et tredje loft, som er rockfonloft. De minder meget om hinanden, de tre lofter. Tre forskellige skinner. Vi er på vej op i 45-3 antal. Vi skal op og, op og hænge korridorloft op. Det I kommer til at se mig, det er, at jeg piller filten af korridorpladerne. Ja, der er filt på, for at de ikke bliver ridset under transport osv. Og så bliver de monteret bagefter. Så vi kommer ikke til at se selve forarbejdet, hvor jeg har sat vinkler i væggene og monteret en sætprofil. Vi skal hænge korridorloft op, ligesom det der her, hænge op her. Vi har hængt en masse af de store plader op indimellem. Opgaver som tømrer, der laver mange ting. Vi laver væggene herude og loftet. Og vi kunne for eksempel også have lavet gulv, og så laver vi fodpanel og sætter døre i og monterer vinduer. Det er så ikke os, der gør det herude. Det er der nogle specialister til. Men så laver vi stort set det hele ved et hus. Nu er der så ikke nu er der tagpap her. Men hvis du var ved fru Hansen, så kunne vi lave tag og så videre, kviste og... Hvordan er det med sikkerheden på sådan en byggeplads, Kasper? Jamen herude er de meget strenge. Der skal vi have hjelm på, og vi skal have en gul eller orange vest på, så vi er tydeligt at se. Det ser lige nu, når vi går over i vintertid, så er det meget mørkt om morgenen.
Som tømrer, så er der typisk to kategorier, man kan dele op i. Det er en entreprise og en service. Service, det er mere ude ved Fru Hansen. Der er meget mere kundekontakt, hvorimod det, der ikke er her på en entrepriseplads. Og i service, der er det hos lidt mindre opgaver, at det bliver lavet. Hvor herude, der er det store opgaver, hvor det bare er mere eller mindre buller derudad. Der går vi nogle flere folk, og der er som sagt ikke nogen kundekontakt som sådan. Der er det en byggeleder, byggelederne, vi snakker med på kryds og tværs, for at få det hele til at hænge sammen koordineringsmæssigt. Hvor er en servicetømmer mere snakker med kunden om, hvordan kunden vil have det, hvis der ikke er nogen direkte plan. Der er både for og imod, om man arbejder service eller entreprise. Jeg er meget, hvad kan man sige, perfektionist. Så der skulle man jo tro, det var service, jeg gik på. Men jeg kan godt lide det herude, og så, hvad kan man sige, fuldende det, og så få noget mere fart på. Også fordi det er akkord, vi arbejder på. Så skal det også gå stærkt, men det er mere vigtigt, at det sætter at skabe første gang, så vi ikke skal hen og ved det flere gange. Og så lærer man, når man går nogle steder, det er det også en stor byggeplads. Så tager vi ting med frem og tilbage og ringer og hører, om der er nogen, der skal med noget ned fra de forskellige containere, hvis vi ned henter værktøj. Så vi ligesom koordinerer, at der ikke er for mange, der går tomme hen frem og tilbage, og at vi ligesom er i gang hele tiden. Også at vi har arbejdsfolk herude. At vi ligesom sætter dem til, tænker et par dage forud. Nu skal vi bruge nogle plader derovre på den fløj, fordi der skal vi over, efter vi er færdige her. Så vi ikke kommer over og står stille. Det kan jeg godt lide. At man ligesom skal tænke forud. Er du ikke bare, hvad skal vi så lave nu? Skal være tømmer, skal man selvfølgelig skulle kunne noget med hænderne. Men en god kompetence er at se forud, se problemerne, hvornår kan de opstå. Også med de andre faggrupper. Ligesom kendt lidt til dem. Hov, der må jeg sgu gå et rør til toilettet her, eller hov, der skal hænge noget lys her. Og så kan man sætte en problemstilling op til byggelederen, og så kan de sige, at det skal der ikke, eller hov, det er der glemt. Så man ligesom får det hele med. Det er en god kompetence at se forud, og så kunne noget med hænderne, og så ligesom vide, hvad det er, man laver. Som lærling i Guldfald, der er vi med både i service og entreprise, så der er vi med over det hele. Hvor vi er en 40% af tiden, der er vi i service, og de sidste 60, der er vi ude af entreprisen. Så vi ligesom får begge verdener og finder ud af, hvad det er, vi vil ud til, når vi udlærer det. Hvad der siger os mest. Og prøve en masse forskelligt. Og komme med rundt og prøve kundekontakt, men også komme ud på nogle store pladser og se, hov, der sker virkelig en masse ting her, hvor der er meget, der skal koordineres. Hvor ude ved service, der er det mere en dag til dag. Men der kan også være større sager, som bare en måned eller noget. Hvis man skal vælge at være tømmer, det er nok, hvis man kan selvfølgelig kan lige at bruge sine hænder og mere også sit hoved. Og så stå tidligt op om morgenen og komme i gang. Lære en masse bekendtskaber, fordi det er pisse sjovt ude på en byggeplads. Størstedelen det er jo mænd, så vi har en sjov humor og godt fællesskab, i hvert fald herude. Det synes jeg, det er fedt.
det gør det i hvert fald nemmere at stå op til om morgenen, når det er så tidligt. Og så det er en lang dag, men når du er aktiv hele dagen, så synes jeg, det går stærkt. Og især når man har noget at lave, så lægger man ikke mærke til, at man selv skal betale ens pauser. Mange der tror, det kun er træ, vi arbejder med, men det er meget alsidigt arbejde. Det er jo til forskellige gulv og lofter. Det er så meget stål, vi har arbejdet med ud af gips. Så det er jo ikke decideret det, man tror er tømmerarbejde. Men bare det at få et element i hånden, så skal målene stadigvæk passe, og det hele skal passe. Ja, det er her, der damperlofter, så i gangen, der er der korridorlofter. Og hvad er det funktionsmæssigt forskel? Ja, funktionsmæssigt, det er damperlofterne, det er lukkede lofter. De skal man have nogle specielle værktøjer for at tage det ned igen. Hvorimod korridorlofter, de bliver hængt op her, og så bliver de klikket op. Og så kan du klikke det ned igen, fordi alle installationer, de skal til efterfølgende, det ligger i gangene. Så det er nemt lige, de kan, i stedet for at de skal ind i de forskellige kontorer. Det er min kontorfløj, det her. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der skal være herovre. Om det er nogle laboratorier, de kan gå over i, eller om det er nogle mødelokaler. Okay. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jamen, jeg blev udlært sidste år i september. Og så startede jeg egentlig lige efter. Så det er faktisk lige et år nu. Okay. Blev du udlært sidste år, eller? Ja, jeg blev udlært i guldfald. Det, der gjorde, at jeg valgte tømmerfag, det er, jeg er ikke så stærk faglig. Jeg har ikke været det i folkeskolen, og så har jeg altid været vild med at bruge mine hænder. Så da jeg gik ud i 9. der vidste jeg allerede, at det var tømmer, jeg skulle i hvert fald starte mit liv med at være. Sommeren 17, der startede jeg på grundforløbet som EUX-tømmer. Ja, lige da jeg kom, der var der meget råt. Der kørte der kraner og store byggeelementer rundt. Og så var de i gang med at støbe beton op i de forskellige fløje. Så der var egentlig ikke noget. Og så har vi gået og sat stål op og monteret gips over det hele. Så det var egentlig det, den stod på dengang. Det var stål og gips, vi monterede. Og nu er vi så kommet til næste fase, hvor det så er alle lofterne, der skal monteres. Når jeg så er færdig med lofterne her, hvad står den næste arbejdsopgave så på? Ved du det? Formeren, eller? Så er det lidt mere finere tømmerarbejde, så er det en masse dør, der skal sættes i, og fodpaneler rundt omkring. Okay. Ja, en EUX, det er en normal tømmeruddannelse, og så er den kombineret med en studentereksamen, hvor vi det første år, der er vi på grundforløb, ligesom almindelige tømmer. Og så efterfølgende, så er vi et halvt år på skole og lærer, det vi nu skal lære der med bøger og så videre. Og så er vi et halvt år ude ved mester. Og det er også det, der godt kan være lidt svært at finde en læreplads, hvor mester vil kun være der et halvt år. Hvorimod den traditionelle EUD, der er de kun 6 uger på skole. Ingen eller to gange om året. Så det er meget for mester. Og skal undvære altså et halvt år ad gangen. Ja, nu er jeg jo ikke så stærk faglig, men jeg er der kommet igennem. Så, men det er hårdt, og skal koncentrere sig, og så lukke ned et halvt år og tænke på noget andet. Og så komme tilbage på skolen igen, og så er det en stram tidsplan, vi har. Vi har ikke de 14 dage, som man normalt har til en stil. Der er det en uge eller et par dage, og så skal den afleveres. Og det skal jo helst være samme med samme stil, eller samme kvalitet jo, som de laver på andre uddannelser. Så det kræver, at man gerne vil det. Ja, det gør jeg, fordi for at læse videre, og så fordi jeg der kunne slå to fluer med smæk, fordi den var så kort, og så vil jeg
hellere koncentrere mig i det halvandet år, jeg var på skole, end at skulle sætte 3 år kun på en skolebænk. Og så samtidig med at lave det, jeg godt kunne lide, så synes jeg, det var en fin kombination. Lige at slå hovedet fra, og så i gang med hænderne. Og så på den måde synes jeg, det har været en god uddannelse. Det er meget en blanding. Altså, når man går lige i starten og sætter de første fløj op med stål, så ser det godt ud, at man er fremad, og så kommer der gift på. Men når man så kigger rundt, så er der lang vej. Så, men det samme nu med loftet. Det, når man er i gang og sådan noget. Og så er der så en ny fløj, når man er færdig der. Så er der hele tiden noget at tage fat i. Det kører egentlig fint nok. Der er ligesom lavet en strategi fra starten af, hvordan vi kører det hele. Så vi ikke skal til hele tiden at koordinere det. Det har de gjort fra byggeledelsens side af. Så det er egentlig bare at gå til. Og så nu sætter vi alle installationsfagene op, så de kan få sprinkler og lys og diverse i loftet. Og så kan vi lukke det efterfølgende. Bare vi sørger for, at der hele tiden er plads til, at de kan komme op med lys og til deres installation. Så skulle de gerne have forberedt det op over, så det er bare lige at sætte røret i og køre ned. Og så får vi så en klarmelding, og så rykker vi over og lukker det færdigt. Noget af det sjoveste, vi er med at lave, det er et trappetrin ned i Sankt Nikolajs Kirke, ned i Middelfart, hvor vi også har ligget gulv ned, hvor jeg fik lov til at reparere et trappetrin, hvor selve vangerne, det er Danmarks ældste fungerende trætrap, fra omkring 1510-20 stykker. Det var en lidt sjov opgave at få lov til at skulle løse. Ellers har jeg været med ned og lægge store plankgulv ned i Holkenhavn Slot, op i Hallen. Det var også sjovt. Og så har jeg været inde og håndlave Mads Kvist inde på over Amis Vinhavn inde i Odense. Det var også sjovt. Nogle bevaringsværdige nogen. Hvor du lærer det helt fra bunden af. Selskab hen og opsnø og det er forskellige. Så det er ikke noget med, at jeg har på samme tid og sådan går ikke over hinanden? Og nogle gange kan det godt være, at tidsplanen skrider lidt for de forskellige. Men vi prøver at få det koordineret bedst muligt. Også fordi vi går over så mange. Sjovt ved at udføre noget arbejde, og så kunne sige bagefter, at det her med at være med til, det er selvfølgelig, at det er i orden, når man kan stå inden for det. Og så er det bare sjovt at kigge på efter. Altså, man kender hele processen, og så se det færdigt. Det er sjovt at så fortælle om til bekendte. Så også ligesom de kan se, hvad går han og laver til hverdag. Hvor mange er I herude? Ja, vi er 2 forskellige sjak, og vi er vel en små 30 mand i bæk. Omkring 50-60 tømmer herude, tror jeg. Og så er der vel næsten det dobbelte af elektrikere og VVS'er og smed, og går der masser af gulvfolk. Og hvad er den? Det er gratis oplader. Ja, det er gratis, den kan jeg bare tage med ned til, hvis jeg. Nå. Det vi går på en entreprisplads, der er så stor, det gør selvfølgelig, at vi er mange. Og at vi er mange til frokost, og der er mange at snakke med. Det synes jeg, det er fedt, at man... Når folk godt lige vil have lidt, hvis man har en dag, en mandag, der lige er lidt mere træls end de andre, som er hård, så giver man også plads til ikke at spørge en hele tiden. Så man kan både være sig selv og være en del af fællesskabet. Og ja, vi har et skide godt arbejdsmiljø herude, synes jeg. Vi mødes ofte om fredagen og lige får en øl, hvis der er nogen, der har fødselsdag eller noget. Og det synes jeg er fedt, at vi kan stå og snakke ude på parkeringspladsen og om andet end arbejde. Og så plejer vi hver torsdag at bestille mad fælles, som vi får inden for Odense af. Det kan være alt fra banjos til sådan noget, at vi får bragt ud. Så vi ligesom også fælles om det. Få noget god mad til middag. Så er det ikke bare rugbrød eller hvad folk nu har med i madpakkerne. Så er det ligesom sker noget mere. Er det ikke bare den ene uge efter den anden. For ellers så kan dagene godt ligne hinanden, hvis ikke vi gør noget. Det skal lidt en gang imellem.
normal arbejdsdag, der vi møder lidt før, og så går vi ud 6:30 og går ned i containeren og tager vores værktøj i vores trillebør, og så kører vi op på de forskellige fløje, vi nu arbejder ved, og så går vi i gang med det arbejde. Og det er typisk enten korridorer, dampe eller rockforen, vi laver. Og så er der et par mænd, der laver skinner til det, og så er der nogen, der monterer pladerne. Og så har vi pause klokken 9 til 20:20, og så igen 12 til 12:30, og så går vi hjem 3:20. Det er en typisk arbejdsdag lige pt. Fremtiden som tømmer, det kan både gå op og ned. Kommer an på entrepriserne, hvor meget staten skal bygge. Nu går vi på SDU, og så har vi supersygehuset lige derovre. Så der er jo masser at lave i hvert fald et år eller to nu over på sygehuset. Hvor den her, der, det begynder at være ved vejen sen efter nytår. Det. Så skal vi finde en ny plads. Men der bliver bygget rigtig meget nu, især her i Odense. Men hvor længe det kan holde ved, om det er 2, 5, 10 år nu, det skal jeg ikke kunne sige. Så efterhånden med, at jeg har lavet skinnerne og alt det, så har jeg gået og markeret i loftet. Det er ikke jo tydeligt, men så har jeg skrevet, hvilke plader der skal være. Så jeg ikke hele tiden skal stå og kigge på en... hvad nu det hedder? På tidspunkt, eller på... hvor det skal hænge hen, så har jeg skrevet det en gang. Så er det bare at gå og kigge i loftet, hvor de skal være henne pladerne. Som jeg oplever det, så kommer der flere og flere, der uddanner sig som tømmer og får øjnene op for det. Nu kender jeg selvfølgelig ikke de konkrete tal. Jeg kan læse mig frem til, at der stadigvæk mangler en masse hænder derude. Så man skal bare i gang, siger du? Ja, man skal bare i gang, hvis det er det, man godt vil. Og så kan man altid kaste sig ud i det, fordi jeg nu har så taget en EUX med en gymnasiel baggrund. Og det åbner så vejene, så hvis lige pludselig arbejdsmarkedet står tyndt, så kan jeg vælge at læse videre. Og det behøves ikke være inden for tømmerfag, det kan være til alt muligt andet. For eksempel, der er mange, der læser som tømmer eller bare generelle håndværker, som læser videre til politibetjent, brandmand, noget man skal have noget alder og noget erfaring for. Og det kan være mange forskellige ledere. Det åbner bare en masse vej at komme ud af erhvervslivet. Så er det så også vigtigt, at de vender rigtigt. Hvordan er det den, du klikker op? Og ligesom låser i Z-profil over på den anden side. Hvor er den her, den har et ekstra buk, så den er til at vippe ud. Og holder pladen inde, når den bliver kørt op. Ja, hvis jeg skal se mig selv om 5-10 år, så er det nok ikke tømmer jeg mere. Om det så er ingeniør eller arkitekt eller noget helt tredje, det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald planer om at læse videre. Ja, hvad skal lige? Ja, det er der kan man så se her, der har jeg skrevet lys. Og så ved jeg, det er en lys, der skal være der. Og der har vi så en af de... knudløsninger, fordi sprinkleren den sætter fast, og den har monteret her med stål. Og den her, den skulle gerne have gået op over, så den kan den ikke komme til, fordi der går det der, den der vinkel her, eller? Ja. Så der ved jeg ikke lige, hvordan det skal løses endnu. Forskel på en mere alsidig tømmer og så en snedker, det er jo, at snedkeren går mere i dybden med de små ting. Går meget hjem på et værksted, og snikkerere en ting, f.eks. en møbelsnikker, det er jo meget ned til små detaljer, hvor vi mere laver de store detaljer, som altid det tømmer. Hvis jeg skulle være noget andet end tømmer, så skulle jeg nok følge min hobby. Jeg går på jagt, og jeg er meget perfektionist, så jeg kunne godt tænke mig at være
økologisk konservator, udstop dyr. Fedt. Det kunne jeg godt tænke mig. Komme ud og bruge hænderne på en, på en lidt anden måde, og så stadigvæk det samme, hvor du går i finish, og arbejdet skal passe. Og som tømmer arbejder vi også i millimeter, det tror jeg, det bliver lidt en udfordring, men stadigvæk sjovt, hvis det var det, jeg valgte at gå hen. Nå, skal vi lige prøve at se, om det passer sammen nu, eller? Jeg har prøvet det uhyggeligt mange gange. Det var sindssygt mange gange. Og altså kan man mærke det. Hvis der er meget skin udenom, så er det simpelthen en ben, der er blevet for lille. Og kan man ikke få det på, så har man simpelthen bundet det for mig. Så her der, ja, det er ligesom det skal være. Eller det bliver i hvert fald ikke anderledes. Ja. Der var meget råt. Der kørte der kraner og store byggeelementer rundt. Og så var de i gang med at støbe beton op i de forskellige fløje. Så der var egentlig ikke noget. Og så har vi gået og sat stål op og monteret gips over det hele. Så det var egentlig det, den stod på dengang. Det var stål og gips, vi monterede. Og nu er vi så kommet til næste fase, hvor det så alle lofterne, der skal monteres. Når I så er færdig med lofterne, hvad står du? Næste arbejdsopgave? Så er det lidt mere stigende og tømmerarbejde. Så er det en masse dør, der skal sættes i, og fodpaneler rundt omkring. Mit navn er Morten Bosen, og jeg er zoologisk konservator. Jeg udstopper døde dyr. Man skal helst være rolig. Det er kraftedeme, at det er åndssvageste pv-kønge, jeg nogensinde har været. Jeg lige sætter brække ben, mand. Hvad helvede er det for noget pis? Man skal helst være rolig, for altså, når du har sættet arbejdet i noget 10 timer med et eller andet lort, det falder på gulvet, så er du lige... jeg skulle lige, der var kamera på. Ja, så fint. Det er lige lidt bandord med på mig. Satan! Se nu, der befinder vi i sin lille by, der her Martofte. Hvor jeg har mit hjem og mit værksted. Jamen, zoologisk konservator, det er simpelthen udstopning af døde dyr. Og hvad der har med alt inden for zoologi, skindlægning til museer og rengøring af knogle og alt, hvad der har med zoologi. Ja. Hvad alle dyr inden for det her fag her, de skal flås først, for det er som regel skin, man skal bruge. Og knoglerne i det her tilfælde. Det eneste, at jeg ikke kan gøre noget ved for at tage det der en vej rundt, det er simpelthen røgenskab. Så hvis man finder et dyr i naturen, eller et eller andet, og man tænker, det her det lugter altså ikke for godt.